Billedet her til højre viser et magnesiumatom samt en magnesiumion. Til at starte med vil jeg begynde at besvare spørgsmålene, og det første spørgsmål lyder således: hvordan er magnesiumatomer opbygget? Grundstoffet magnesium står i gruppe 2, og magnesiumatomet har 2 elektroner i yderste skal. Disse 2 elektroner kan fraspaltes, hvorved der dannes et magnesiumion. Og her kan man se processen for dannelsen, hvor vi har magnesiumatomet, som efterfølgende afgiver 2 elektroner, som så bliver til en magnesiumion. Et billedmodel af processen kan ses på billederne til højre her, hvor figuren viser, at magnesiumion, som er her, har 8 elektroner i yderste skal. Og dannelsen af magnesiumion er altså overensstemmelse med oktaedren. Spørgsmål nummer 2 lyder således: forklar hvorledes magnesiumion dannes samt hvorfor ladning er +2. Jeg har tidligere forklaret, hvordan magnesiumion dannes, men ladning af +2 er fordi magnesium afgiver 2 elektroner og danner ioner med ladning 2+. For eksempel magnesium 2+, som man kan se her, som opskrives på den måde. Ja, og så vil jeg gå videre til næste billede. Her billedet til venstre viser dannelsen af magnesiumklorid. Så vil jeg også besvare spørgsmålene her, som lyder således: hvad forsøger pilene på billedet over reaktionspilen at vise? Altså de her 2 pile. Pilene de viser, at magnesiumatomet kun kan afgive dens elektroner, hvis der er noget til stede, som kan optage disse elektroner. Og her kan man så tilføje, at en kloratom står i hovedgruppe eller gruppe 17 og har 7 elektroner i yderste skal. Og kloratomet kan optage 1 elektron, hvor der så dannes en negativ ion af klor, i det at den optager elektronen fra magnesium. Og nu kender man formlerne for de 2 ioner og kan derfor opskrive formlen for ionforbindelsen, og den vil jeg vise lidt senere hen. Her på billedet kan man se, hvordan kloridatomet har 7 elektroner i den yderste skal, hvor magnesium så afgiver sine 2 elektroner til kloridatomet, og det kan man se her, hvor klorid bliver så til kloridion, som har 8 elektroner i yderste skal, og her opfylder den så oktaedren. Næste spørgsmål lyder således: hvorfor er det nødvendigt med 2 kloridatomer? Det forklarede jeg lidt før, men det er også så kloridatomet danner en stabil elektronsystem. Her vil jeg gå hurtigt videre til tredje og sidste spørgsmål. Hvordan ser formlen ud for magnesiumklorid ud? En magnesiumion og 2 kloridioner giver en neutral formelenhed, og formlen skrives således: Mg, det kan man se her, Mg og så Cl2. Formlen for magnesiumklorid betyder ikke, at en magnesiumion er bundet til en netop 2 klorid. Formlen betyder, at magnesiumion og klorid ion indgår i et kæmpemæssigt iongitter i forholdet 1:2. Altså stoffet det indeholder dobbelt så mange kloridioner som magnesium nitrid ionerne.